Jeg har fået det der. Hvad? Jeg har fået det der. Øl? Øl. Jeg har fået øl. Nej. Det er faktisk øl. Må jeg smage? Nej. Jo, det er mit øl. Jeg må også. Jeg har Din vand og dit vand, ikke også? Jeg har øl. Madsen, Fusen-Madsen, Tissen-Madsen. Det er så dyrt. Tissen-Madsen, det er jo så god så ganske. Er man øl? Nej. Olivia, vil du godt lade være? Olivia. Er den her ikke flot? Så. Jo, hvad har du lavet her? Må jeg også øl? Hvad gammel? Så er jeg så artig. Men for noget, så er jeg så... Ja. Godt. Jeg vil gerne have lade være. Det er ikke sjovt. Jeg mener det. Jeg synes ikke, det er sjovt. Og det er ikke sjovt. Vi kan godt, når vi er færdige med at spise, men jeg vil ikke have det knækket, når vi spiser. Det var godt. Jeg kan telefon, det siger min telefon. Julehjerter. I dag. Nej, det må jeg ikke. I skal stadig være... Prøv at høre, I skal stadig være søde, så spiser. Jeg gider ikke det mere. Cirkeline, det mener jeg. Cirkeline og Olivia, jeg mener det. Vil du ned og gå ind på en værelsesmand? Jeg vil spise på min værelse. Nej, det skal du ikke. Du kan gå derind selv, og så er der ikke noget mad. Vil du gerne det? Nej. Godt. Så spis ordentligt. Det er okay, du snakker imens, men ikke det der grin. Olivia, kan du sidde og lægge din kniv op på din tallerken? Hjemme, hvis jeg må være artig. Nej. Ikke sjovt. Olivia, vil du godt spise ordentligt nu? Jeg gider ikke høre på det. Hyks, boks, baks. I skal spise jeres mad, piger. Det det gælder altså begge to. Og tal ordentligt til mig også. Det skal de. Hvor mange år mor hun er? Ja, Emmas ven også. Nå. Skal du have mere spaghetti? Skulle du være det? Vil du godt svare mig ordentligt? Ja. Skal du have mere spaghetti? Nej. Skal du have mere spaghetti? Nej. Ja. Skal du have mere spaghetti? Nej. Skal du have mere spaghetti? Nej. Skulle du være det? Betty er bedste. Betty er bedste. Glæder dig til, at bedstemor kommer i morgen? Betty er bedste, ja, ja. Hun glæder sig i hvert fald til at se jer. Tata, mamma mia, Mamma mia. Tata, mamma mia. Det er hele verden. Jo, Og det er fordi faktisk så skal ikke vi lave sådan noget. Det er rigtigt. Men hvad laver I til gymnastik? Laver I også sådan noget? Nej. Jeg laver mere sådan noget. Ikke flot. Sådan gør vi til gymnastik. Langsomt. Tegnefilm eller rigtig film? Nej, det er den rigtige. Nå. Hvor man finder sådan en læderhat, der er hvid, og så når man får den på, så bliver den bare helt vildt stærk. Og emner hvad? Jo, tro. Jeg skal lige på WC. Og lave pups. Jeg skal lave pups. Nej, det skal du ikke. Ja. Det vidste du heller ikke før. Hvor mange år er der? 32. Nej. 33. Nej. 34. Nej. 35. 37. Nej. 70. Hvor mange pupper tror du? Det kan lige... Og sutter sammen ned. Hvad? Jeg sutter sammen ned. Du skal spise. Har du vasket fingre, Celine? Ja. Sikker? Ja. Det er godt. Vil du sætte dig op og spise resten af din mad nu? Godt. Og lad være med det pjat. Papegøje.
får jeg bips. Så stærk jeg er. Yes. Du er meget stærk, må jeg se. Hold da op, mand. Sindssygt. Må du prøve at se mig? Det er ret vildt. Det er nogle rimelig stærke piger. Jeg kan teste. Fordi så bruger man ikke så meget vand. Jo, vi vil bruge vand. Jamen, det ved jeg godt, men man skal ikke bruge så meget vand. Vi bruger bare noget. Det skal man ikke, hvis man ikke behøver det. Wow. Og hvad siger man, når man har spist? Tak for det. Velbekomme. Og piger, jeg vil gerne have ryddet op ind i stuen.